Det er professionelt for første gang. Kendetegnende for vores indsats. Vi tegner så koge i 20 minutter ved 52 og 35 ved 63. Det er Kig så. et program. Det er smukt det her. Nu kommer det. Google det så, om det fungerer. Det er simpelthen skidesmart, men og så ser den bip, når den vil have noget hvad det hedder, mælk, og det er smukt. ser bip, når den er færdig. Og Prøv det. det er rigtig smart. Og vi laver sådan et 4-trins program til den, ikke? Og nu er det der, vi kan se, hvordan folk de laver øl, ikke? Der kører de jo kun én gang igennem, ikke? Fordi det er jo alt for svært. Jamen det er det jo nemlig, ikke? Ej, det er smukt det der. Den er snart klar til at blive drukket. Og der kører den kører halvanden time. Så har vi klar nu. Ja, så er det godt. Det er næsten det vigtigste, det er alt det fine. Nu har jeg fundet ud af, hvad man kan gøre ved det. Det er sgu svært at forklare sig, ikke? Ja, vi har jo taget cyklen. Hvad strikker du? Så. Må jeg godt gøre det her ved siden af jeres låg? Ja. Et til. Gør sådan der. Og så. Skal vi prøve? God så. Ja, det er sådan en farve i et eller andet, hva'?